Det var brandpersonalets Klub Aarhus, der arrangerede landsbrandmandsmødet i år, og fremtidens beredskab var et stort emne. Den nye beredskabsplan er nemlig en spareplan, og det er et problem. Det største problem er, at vi ved jo ikke rigtig noget. Der er kommet en rapport, som er baseret på, at man har sparet nogle penge. Så i stedet for at basere det på fornuft, så virker det til, at man baserer det på noget økonomi. Og det giver ikke god mening. Brandmændene er ikke i tvivl om, at de godt kan klare de daglige udfordringer, men de er nervøse for større natur- og miljøkatastrofer samt terror, og det var også et varmt emne ved paneldiskussionen. Det korte svar er, at Danmark ikke er klar til det. Hvis man skulle ramme Danmark lidt hårdt, ikke, så ramte man Storebæltsbroen, og så ramte man ind på Nørreport. Og jeg må desværre give ret i, at vi mangler en eller anden flyvemaskine, der falder ned. Ikke for, at man kan forstå betydningen af et beredskab, fordi det går jo godt herhjemme. Vi har ikke haft den type katastrofer, og heldigvis for det. Men vi må bare erkende, at hvis politikerne ikke tænker sig om, så den dag katastrofen sker, så er det jo dem, der i sidste ende vil blive stillet til ansvar. Beredskabet i Danmark koster årligt ca. 1,6 milliarder kroner og er lige nu delt op i 87 beredskabsenheder. Finansministeriet har besluttet, at der samlet skal spares 200 millioner kroner årligt på landsplan, og så skal antallet af beredskabsenheder ned på maksimalt 20. En beslutning, der ikke er gennemtænkt, fordi den ikke anviser, hvordan beredskabet skal se ud i fremtiden. Og det er ikke klogt, mener tillidsmand Niels Larsen fra Aarhus Brandvæsen, der er nervøs for, at fremtidige større hændelser kan være svære at håndtere. Det er jeg tvivl om. Det kræver enormt mange ressourcer. Og i takt med, at vi skal spare, så vil man også svække mængden af ressourcer, vi har til rådighed. Og jeg mener også, at det vil på sigt komme til at gå ud over vores egen sikkerhed, og det mener jeg ikke er rimeligt. Hvis man ikke sørger for at tænke det ordentligt igennem, så man har det rette materiel, så man har det mandskab, der skal til med de rette kompetencer til at løse en given opgave, jamen så er det klart, så er det borgerne, der bliver ofre i det her spil. Og det appellerer vi jo kraftigt til fra vores side, at sådan må det ikke gå, og tænker man sig om, så kan man også undgå det. Danmarks udgifter til brandvæsenet er det laveste i hele Norden, også under niveau med Tyskland og Holland. Lige nu bruger Danmark 45 euro per indbygger per år. Efter besparelserne bliver det lavere. I Tyskland er det 48 euro, i Holland 66, i Sverige 76, i Norge 74, og inden i Finland der topper listen med 93 euro per indbygger per år. Derfor skal beslutningstagerne tænke sig godt om, inden den nye plan bliver vedtaget, senest den 1. januar 2016. Jeg håber, at man fra kommunernes side af får diskuteret det her grundigt igennem, får tænkt nøje over, hvad det er for en service, man ønsker at give borgerne ude i kommunerne. Man skal jo tage det her alvorligt, og så skal man begynde at vurdere, og så skal man sætte midler af, så vi kan begynde at øve de her ting og blive bedre til det, og være sikre på, at vi kan det, når det gælder. Landsbrandmandsmødet varede i alt 2 dage, debatten varede 2 timer. Og efterfølgende var det tid til frokost og mere debat om fremtiden for de mange brandmænd.